Når de arbejder, kører de traktor. Jeg kører traktor herude. Ja, det gør det meste. Det meste af dagen sådan set. Når de er fri, reparerer de på deres traktor. Jeg synes, det er utroligt spændende, det der med traktoren. Altså, at det er sådan en stor maskine, og den kasser mig. Og i weekenden tager de til traktortræk. Der er nogen, der er til at løbe og spille fodbold, og sådan noget. Vi er til at køre traktortræk, så jeg kunne aldrig finde på at flytte til Aalborg. Nogensinde i mit liv. Aldrig nogensinde. Det er en skødby, sådan set. Hvis det har en motor og oser, er det bare godt. Ja, der blev udviklet lidt D-plus-vitaminer i form af røg. Det er ikke godt, det er i træsko, det her. Jeg hedder Henriette. Jeg er Chris' kæreste. Jeg kommer til at stå for alt inde i huset. Det er slet ikke i tvivl om. Jeg vil bo ude, hvor jeg kan gå ud i underbukser om morgenen, hvis det er det, jeg har lyst til. Skål for det. I værkstedet hjemme hos Steffen mangler Team Lægkatten en dieselpumpe for at kunne lave traktoren færdig. Vi skal lige have pumpen sat på, og den sat rigtigt. Det tager ikke ret lang tid, og så skal vi lige have bukket dyserøren til. Så er vi klar til at køre, så det er ikke lang tid, det tager, når først vi har pumpen. Det tror jeg ikke. Fordi nu tror jeg, vi bliver klar til at få svejst de rør fuldstændig i dag til indskudningsmanifolden, så er det klar. Så er sådan bare dyseren, vi mangler sådan. Vent lige lidt. Øjeblik. Stop. Brems. Hold. Men i løbet af vinteren har der også været tid til at købe den her. Det er en gammel lastbil, vi har købt, som der gerne skulle blive til, at vi kunne køre traktoren rundt på en gang. Som, ja, det er for det gamle svin, men... Jeg er lige så gammel som dig. 31. Ej, du er måske ikke helt... Hold din kæft. Nej, det er lige før, den kan blive veteran. Den er desværre så er den lidt rødden. Ja, der skal man køre lidt med lang tro for at få det dæk i de huller her. Er du klar? Ja. En trap, det her, der gjort underværker. Vi skal forvarmes lidt. Det virker forvarmerne. Ja, tror jeg. Til at køre traktoren rundt på, var meningen. Det var ikke kun på grund af lyden, vi købte den. Altså, vi regner også med, at vi kunne få mere ud af den, end bare kunne gå ud og starte den en gang imellem. Ja, der blev udviklet lidt D-plus-vitaminer i form af røg. Så det er jo, når først vi får noget at køre i. Der er noget at gå i gang med, før de kan køre med den. Ja. Der var stadigvæk to bars lufttryk på den ene kreds. Ja. Men prisen var ok. Men den var billig. Det var meget billig. Tre kasser hof, og to gris, og 4.000 kroner. Så det er jo til en handel, der er til at forstå. Ja. Nej, der er vist heller ikke ret meget mere at være, fordi jeg arbejder i den. I hverdagen går Steffen i skole her i Lundby ved Nibe. Jamen, det er Nordjyllands landbrugsskole. Og ja, det er så her, jeg er ved at blive uddannet. Og ja, jeg er færdig til sommer, så det glæder jeg mig lidt til. Det er selvfølgelig de bedste elever, de sidder og følger på bagerstræk. Her bliver de studerende fodret med viden om erhverv og landbrug. Jo, her der lærer vi alle mulige landbrugsrelaterer, og det er selvfølgelig, fordi det er en landbrugsskole, vi er på. Jeg har så valgt kvæg, fordi det er det, vi har derhjemme. Og ja, jeg synes, det er rimelig interessant. Vi får meget kvægfagligt, men vi får selvfølgelig også der med noget mere med planteren. Men der er selvfølgelig også nogen, der specialiserer sig i planter og i svinen. Så der blev vi delt lidt op. Lige præcis. Banken er nok dem, der lige vil sige hård marker. Og det med at drive et landbrug er ikke bare grise, køer og får. Jamen, vi skal lære. Jamen, det er jo alt muligt. Hvordan vi får dyrene til at yde bedst. Altså, hvordan vi fodrer dem korrekt, så vi ender og se, hvordan proteinen den gør. På de forskellige aminosyre i maven, mikroorganismer. Og der er jo så mange ting i det. Og jamen, vi har selvfølgelig også samfundsfag og iværksætteri og innovation, og det er jo alt muligt. Det er jo ikke så meget om kvægen igen. Der er selvfølgelig den store grundviden, men der er også meget andet. Man skal brande sig selv og sådan. Og det er jeg sikker på, det er noget, der betyder meget i dag. Mens Steffen er på skole, bor han her i hverdagene. Jeg bor selvfølgelig allerede nede også. Det er,
Ja, du er praktisk. Men jeg ved ikke. Jeg tror, det ligner mig og andre erhvervsskoler også. Det er sådan ganske fin lille værelse, hvor vi er to, der bor sammen. Og vi kan så vælge, hvem vi vil bo sammen, inden vi starter hernede. Så jeg bor sammen med Andreas, en god kammerat. Og ja, det er egentlig, det synes jeg egentlig fungerer skidegøren. Og så, jamen alle værelserne, de blev renoveret sidste gang, vi var hernede, så det er, ja, det er jo sådan set en gang mere end år siden, de blev renoveret alle værelserne. Så det er simpelthen lækkert. Ny maler, nyt gulv og nyt badeværelsesfaciliteter. Det er ganske fint. Ja, det er det sidste forløb, så er jeg færdig her. Jeg tror, det er den 28. i 6. i der omkring. Og så har jeg så, jeg vælger så tage halvanden måneds sommerferie. Så starter jeg på produktionslærerne i bagefter. Det er en af de videregående uddannelser. Ja, jeg tror bare, det er nemmest at tage den lige bagefter. Så er jeg færdig en gang til jul. Derinde til højre, der har vi hallen, og så på en side, der har vi, ja, vi har værksted, og så har vi nogle traktorer og maskiner, vi har med i undervisning, vi sådan kan bruge og se, hvordan det fungerer, og øve og så prøve alt muligt. Det er så vores hal. Jamen, der er selvfølgelig sådan nogle aktiviteter løbet af ugen heroppe og sådan, og vi er også nogle drenge, vi nogle gange selv lige tager initiativ, så går op og spiller noget fodbold eller badminton, selvom vi ikke ligner nogen, der dyrker sport, men ja, kan jeg godt løbe lidt rundt. Vi skal se, om der er lyst op over til værkstedet. Som landmand får man undervisning i alle mulige ting, så man kan klare mest muligt selv. Så når jeg står derhjemme, og havnen den er knækket, så skal jeg også kunne finde ud af at svejse den sammen igen. Og vide, hvad man gør bedst. Altså, det bliver man nødt til at vide. Også sådan noget med at lave lys og sådan noget, for hvis jeg hele tiden skulle ringe, og få en elektriker til at lave noget lys, eller skal jeg have en smed til at stå og sveje, så bliver det jo det er helt vildt dyrt. Så vi kan, ja. Jeg vil også sige, man kan meget som landmand. Jeg har prøvet mange ting. Det er så herinde, der er et her værksted, og det er tit, vi lige samles rundt om det bord, inden vi skal ud og lave noget. Så får vi nogle opgaver, nogle svejseprøver, eller sammen med lysstik. Og ja, så går man ellers ud og går i gang med sine opgaver. Og det her, det er nogle af de der opgaver, man laver på grundforløbet, hvor man skal lave noget gevind eller lave nogle svejsninger. Så men altså, det er jo ikke nogen smeduddannelse, men vi skal jo stadig kunne det grundlæggende. Sådan. Og så er der ellers de forskellige svejserkabiner hernede. Ja. Pindsvejser, CO2-svejser, og så kan vi også tigsvejs. Og så har vi også gasildsæt, så vi kan sådan set alt her. På anden hovedforløb, der kan man også vælge som valgfag. Man kan tage en arbejdsopgave med op, og så svejse den, lave et balledspyd eller noget. Steffen har aldrig været i tvivl om, at landbrug var det, han skulle. Jeg tror altid, jeg tænkte, at jeg skulle være landmand. Men det er nok også, fordi jeg opvokset på en gård, så jeg altid synes, at det var nok det mest interessante. Men altså, ja, jeg ved ikke. Hvis jeg skulle vælge en anden uddannelse, så er det nok noget smedearbejde. Men altså, det tror jeg ikke lige umiddelbart, så tror jeg, jeg skal være anden mand. Jamen, der har vi lidt alle forskellige slags. Traktorer, blå, rød og grøn, hvad jeg ellers skal finde på. Nu er selvfølgelig lidt ældre, men så har vi også casen dernede, den her med varer, og det er 15 også. Det er ligesom automatgear, hvor man ikke har, altså, der skal man bare træde på gasseren, så kører de. Og det er jo for at lære eleverne de forskellige traktorer, og det er jo ikke alle landmænd, der har en blå eller en rød. Altså, man skal jo kunne kende en forskel for det. På første hovedforløb, så kan man tage sprøjtbevis, de første to delprøver, og så her på anden hovedforløb, der tager vi det som valgfag, at man kan tage de sidste to delprøver, så kan man så sprøjte, så har man sprøjtbevis. Og det er så meget med, at vi over at teste, hvad for en dyser, hvilken mængde og afdrift, og hvor stærkt skal man køre for den mængde, hvis man, der er sådan nogle formler, man skal regne noget. Det har vi en hel masse af. Steffen har ikke meget til overs for byen. Jeg vil også helst bo på landet, hvor man kan være sig selv. Så kan man ligge ude på terrassen og med sin blegfede krop. Så kan de sgu... Så sådan har jeg det også. Ja, jamen, jeg synes, det er så træls, fordi så hele tiden der er en ambulance eller en bil, der kører forbi. Ah, det er træls, synes jeg. Men det er nok også, som man er. Og det er altid det, jeg er vant til at bo ude på landet. Man kan godt se, at han bliver ældre, hver gang han ser sig selv i bilen. I værkstedet er Chris kommet forbi for at se, hvordan det går. Jeg er færdig, det er sygt.
Ja, det er synd, ja. Så vil du starte igen næste år. Vent nu bare til den der. Kan du huske, hvordan det var, Steffen? Ja. Nu gider jeg sæt ikke lave rust mere. Nogensinde. Kan du huske det? Ja, jeg kan godt huske, han sagde. Vent nu bare til den der klamme Balingo, den bliver lige så gammel. Nå, det bliver den aldrig. Nej. Jeg har fundet fisk for nylig. Nej, prøv at tage de briller, vi kan se, om du mener det, eller hvad du gør. Hvad hedder han så? Svend. Nej, det hedder Svend. Nå, det ser sammen godt ud. Teamet har brugt meget tid. De har haft det meste skilt ad åben og samlet det igen. Ja, der er blevet meget med plads herinde. Ja, så køleren den skal også til at stå helt oppe her. Ja. Bruger stadig en gammel vandtank. Ja, men Jeppe han lige kører op til Kim, så henter han lige sådan en her. Så laver vi sådan, at den kan sidde. Jeg kan fandme aldrig gerne komme pushover forbi her. Men det passer lige. Men du skal ikke være for fæsen, om du sidder derinde og hopper. Nej, men... Du skal sidde stille på sædet, Steffen. Ja, det gør jeg også. Jeg er ikke så tung. Ellers så må du ud og løbe. Du må tage på cykelture, var ikke det Thomas, som de var den anden? De var på cykelture. Ja. Altså, skal du med på den så? Jamen, jeg har godt nok købt den der damecykel der. Men du har købt en damecykel? Ja, jeg har købt en pension. Ja, det er fordi, du ikke kan få røven med op over en almindelig cykel, eller hvad? Ja, ja. Jeppe har hentet tynder, som kan bruges til ny vandtank. Jeg kan godt lide noget, der er gratis. Det er det bedste. Det skal I godt lære. Men for at få vægten længere ud, så lægger han til at vende på det her led. Det, det er ikke billigt at lege med stor traktor i fritiden. Når vi har i hvert fald blevet brugt rigeligt. For man skal sige sådan. Det vil vi helst ikke regne på. Men der ryger der lidt til, det er klart. Man kommer ikke langt for en 20'er. Men det er nok også stået lidt af sted, når vi skal ud i byen og har lavet topstykker. Vi skal lave nogle specielle stempler. Og det kan godt rykke lidt i en opsparing. Især hvis ikke man kan lave op mig selv, så er det i hvert fald dyrt. Der er selvfølgelig sådan ting som dieselpumper, så noget, det kan man rigtig lave selv, hvis ikke man har forstanden på. Så det er man næsten nødt til at tage ud i byen og så få lavet. Og det koster. Så render de altså hurtigt, de der 1000 kroner sædler. Det går også stille og roligt. Så der er der ingen, der lider overlast, tror jeg. Men det er klart, de del, man skal ud og have lavet i byen, det koster lidt penge. Hvis man har 30.000, så er man kommet lidt af vejen, men slet ikke nærheden af det, vi har fået lavet. Men det koster lidt. Det koster lidt at have sjovt. Jeg kan ikke se noget som helst. Og du er blevet helt vild med tingsvej i taktik. Nej, det er faktisk ikke rigtigt. Og sidste råd, han er i hovedet, det er efter at svejse i går. Bare efter manifold sammen i går. Det skal være klassisk i dag. Det var den overstart lige nu. Ja, det er også. Ja, altså. Kigge flaske, eller? Nå, jeg kan godt drikke en øl, den skal sætte mig kold, og så skal jeg gå stærkt. Jeg vil lige våge på, at jeg har aldrig set ham drikke en øl. Her, det jeg kan godt drikke en øl, men smager ikke alt særlig godt. Det er ligesom nogen, der bliver konfirmeret, de drikker heller ikke øl. Nej, men sådan er det. Det er fordi, jeg ikke er ret gammel, jo. Jeg er sådan noget. Jeg vil ikke give sig sådan noget heller. Ja. Der er masser af snak om, skrue og tage fat i. Jeg skal sgu bare benzin derop, og så suger spag i til. Det kan sgu da ikke være på lastbil. Jeg vil hellere have den højt op og så langt inden. Og det er også for, at den skal stejle for mig. Ja, vi vender den af. Jamen, kan den stus der? Kan den være der for muselen nu? Og de er også bagefter planen. Den er helt rykket i stykker. De har sat den på, så... Ja, den er ikke god længere. Jo, vi havde nok regnet med, at vi havde været færdige for en måned siden, men jamen lige pludselig blev vi også enige om, at så skulle jeg lave en masse rust i førerhuset, og jamen, så fik vi også lavet nåleje i bagtøjet. Der kom lige pludselig nogle flere ting, vi nok ikke havde regnet med, at vi ville have lavet. Til start med var det kun motoren, men ja, vi kunne lige så godt tage en ordentlig træk nummer i gang. Det hele skal ikke være skole og arbejde. Hvad skal vi give? Var det 100 kroner? Eller? Det er 500. Nej, 450. Minus 2 kroner. Der skal også være tid to. Til show. Hvad kan du ikke finde ud af? Jeppe, Steffen og Alex er til at komme sammen aften i Landbo Ungdom. Alex er kasser og står derfor for at kratte pengene ind. Jeg havde lige penge. Nej, sådan er så mange, han smider med ham. Vi skulle ud og køre go-kart med Jørgen Landbo Ungdom. Så nu er vi lige ved ikke at sætte penge for. Det er knap, de gør det. Tak. Hvad hedder det nu? Det bliver 500 kroner dyrere for hver sekund, du venter. I Landbo Ungdom er der tit arrangementer som det her. Tak. Tak. Vil du have en krone tilbage? Ja, det er, jeg ved ikke, om det er næsten en gang om måneden. Så er vi enten ude at køre go-kart, eller ude at se en ejendom, eller en,
smedevirksomhed, det er lidt forskelligt. Men ja, sådan er jeg hele året rundt, løbende, sammen med traktorstrækken. Så det er sådan set fint. Det er også, der samler os og sådan. 235, når du er så flæbende. 223. Det bliver 30 kroner dyr, bare fordi du spørger. Hvad bliver af Magnus af de der fede nogen? Alex holder styr på finanserne. Husk lige at betale ind i går. Men der er også tid til at genere de andre. Han kan jo ikke komme rundt i den go-kart. Før han kommer ned, så kommer han aldrig op igen. Er du medlem? Nej. 279. 279. Her, der bliver sgu til en god julefrokost snart. Er der nogen, der ikke skal komme på det her? Hvad? Kommer flere? Ja, det gør også. Velkommen til. Der er ved at være styr på troppen og økonomien. Du er medlem 229. Ja, jeg bliver betalt alle sammen. Det er jo en ærlig forening. 229. Bilen er ved at være klar. Det er drenge og de to piger, der er med også. Ja, det vil jeg nok alle sammen gerne. Du får den der lettet lidt, for ellers så... Så det er unfair kamp, hvis du skal have en lige så tung til hjernen. Men før de kan trykke speederen i bund, er der lige nogle regler, der skal på plads. Vi er efter i 2 minutter, så kan I komme ud og køre. Der er 4 ting, I ikke må, når I kører. I må selvfølgelig ikke køre ind i hinanden. Så må I selvfølgelig heller ikke køre ind i banderne. Så må I heller ikke bremse og svinge samtidig. Bremser og svinger I samtidig, så snor go-karten rundt. Det sidste ting, den vigtigste. Aldrig gå ud af go-karten, når der er løb i gang. Så sidder I fast. Bliv siddende, ræk hånden op, så jeg kan se jer. Rejser jer, skubber jer selv fri, et eller andet den stil, og I diskøller sig. Får I et rødt flag, så stopper jeg lige, så fortæller vi, hvad der er galt, og så fortsætter I. Får I det blå flag, så betyder det, at dem bagved de kører hurtigere, så trækker I selvfølgelig lige til højre, og lader dem bagved komme forbi. Speederen den er til højre, og bremsen den er til venstre, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Kun brug en af gangen. Sidder I og trykker på bremsen, så kan I ikke bruge speederen. Jeg har lige en ting. Ja. Den, der kommer først, han vinder en plads til vores sommerfest. Her engang, når vi holder det. En gratis plads, selvfølgelig. Jeg tror, vi tager med til det meste. Ja. Så det skal prøves. Det skal det. Alex 9, Ida 11, Lisa 4, Mark 6, Thomas 1, Fedeberg 5. Det bliver kaldt. Jeg ved ikke, hvor godt det er i træsko, det her. Skærmen deroppe, der står alle tiderne på. Det kan jeg sgu ikke holde øje med her. Desværre her. Det kunne ellers være fedt. Men det er klart computeren, der tager den tiden, hver gang de går rundt herovre med skærmen. Jeg kom i hvert fald noget længere frem end Axel og dem. De er der nede bag i. Det er fordi, de gør så langsomt. Bare vent til, jeg kommer nok på førstepladsen.
Vi er da i live endnu. Hvad er der i vejen med dig, Peter? Hvad er du kraftigt at få ind? Du kom sgu på en fjerdeplads. Kom på en fjerdeplads? Nå, men så er det ligesom, jeg plejer at få en fjerdeplads. 23. plads. Du kunne også ind i mig flere gange. Det er så også bevidst. Var ikke dig, der var bag mig, der til sidst? Eller hvad var det? Nå, jeg tror det var dig. Derfor jeg bare køre. Det er ingen fordel i træskor at køre go-kart. Det er ikke det ideelle til go-kart, det kan jeg skal sige. Man er nødt til at træde på bremsen nogle gange for at holde den ene træskor på. Det er ikke sådan rigtig godt, faktisk. Men satan, kunne du alligevel komme derop for en fjerdeplads? Ja, det er ligesom, at man kan trække sig træk, så der er sådan en fjerdeplads. Det er altid lige under på. 17. plads, var 25! Nu plejer jeg ellers nok at kunne give Batmobilen noget gas. En stor klasse, ikke? En stor klasse. Ja, tak. Men jeg kommer selvfølgelig længere end diverse andre her. Ja, det er godt for dig. Så det er fint tilfreds med. Bare at slå Axel, men han fik selvfølgelig også en sidste plads. Anden sidst. Ud af 24. 25, det blev nummer 24. Nej, det vil jeg lige sige. Træsko. Det er ikke rigtig godt til go-kart. Det vil jeg bare lige sige, fordi man er nødt til at bremse lidt en gang imellem. Fordi ellers så falder det her af, så for lige for at få den på, så er man nødt til lige at bremse lidt. Ja, hvor lang er den halv, der går den vej på? Den er fra den ene ende til den anden. Ja, fint. Ja. Prøv lige ud at tælle den op. Ja. Jamen det er alt muligt. Det kan også være tølsmagning og ja, det er alt muligt, vi prøver. Og det er altid sjovt, når vi er mange her sted. Får altid noget ud af det. Jamen det er vigtigt for Lamungdom, fællesskab i Lamungdom. Kom ud og lave lidt. Også at lave noget andet, end at bare se på køre og traktor. Så det er det skal, så får man lidt, snakker lidt sammen og konkurrerer lidt. Det er meget vigtigt. Næste gang i Trækkerdrengene. Steffen er på rundvisning hos Ølensmeden, der laver gyllegrej. Gyllemixer her, det er hovedproduktet. Så det er selvfølgelig også det, der bliver solgt mest af. Jeg bor jo lige ved siden af det, så vi får også lavet nogle ting hernede og sådan. Vi skal have køer, og vi skal have dyr, og vi skal have... Så kan det godt blive sådan lidt. Chris viser rundt på gården. Kisser? Det er jeg faktisk ikke helt klar over. Det er noget af hans kammerater, de altid har kaldt ham. Han har heddet det i alt den tid, jeg har kendt. Kisser. Guds englebarn, det er mig. Nej. Jo. Og sådan er det. Er det ikke? Men jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen, der ligger overfor. Det kan jeg ikke forstå. Det er nok at se til. Så er vi heldige. Ja, jeg var lige her. Og Alex, han skal have stort. Det er en skød by, sådan set. For at lave en større vej, jeg nu.